og velkommen til min fantastiske YouTube-kanal. I dag så skal vi åbne en Pitch Black Release Date pakke. Det er så godt nok på dansk, men det går ikke så meget. Så vi skal egentlig bare gå på dansk? Nej, det er så set på spansk. Men vi skal egentlig bare i gang med at åbne Pitch Black på Release Day. Hvad håber du at få? Dark Ride Tool eller en illustration. Okay. Det er next level bagside, det her. Det er alligevel sygt nok at få sådan en her. Og lysrød, det betød jo i gamle dage Guardpack. Det gør det jo så ikke mere. Skarmory. Fosset Corazza. Antigio. Nej, okay, jeg kan jo så ikke lige læse Pokémon'erne. Nå ja, fordi det er på spansk. Ja, så sorry. Electri. Ja. Nu prøver jeg lidt spansk. Trumpic. Trainer. Aner det ikke. Det frustrerer mig meget, det der. Det er på spansk. Sivali. Så er der ikke så meget andet at sige. Rigtig noget med intet på. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe.